som jeg spillede for nogle år tilbage i præcis den her by, som var så sindssygt vigtig for mig. Og det hele startede med en lille spontan koncert på et kontor i Aarhus for en booker, som jeg godt kunne tænke mig at arbejde sammen med. Så ringede jeg på og sagde, at jeg ikke komme og synge for. Og så gjorde jeg så. Og vi fik lavet nogle spændende ting derefter. Men endnu mere spændende var det, at på det kontor sad der et reklamebureau, som arbejdede sammen med en kæmpestor dansk virksomhed, som har hovedkontor her i byen. Og det var ikke et særligt stort hovedkontor, der kom derud i virkeligheden. Jeg havde forventet mere, men det var et helt utroligt potent samarbejde, vi fik startet den aften, hvor jeg spillede ud på, hvad hedder det derude? Hvor er du henne? Mølleparkvej. Mølleparkvej. Nej, den hedder da ligesom jeres Dalivej, hedder den ikke? Det er Hi-Fi Klub. Dalivej, hedder den ikke? Nej, okay, prøv at det også. Fuldstændig ligegyldige detaljer og forglemmelse og fordybe sig i. Nu skal I høre. Det der sker, det er, at jeg spørger, om jeg ikke får lov til at komme gratis forbi og spille til deres julefrokost. Og faktisk så resulterer den koncert i, at Hi-Fi-klubben investerer et 6-cifret beløb, lige præcis, i min festivaltur den sommer. Og det var de penge, som jeg fik på forskud, som gjorde, at jeg havde råd til at lave den første plade, som så gjorde, at jeg faktisk solgte så mange kopier af den, at jeg lavede næsten 300.000 kroner den sommer på den plade. Det var før Spotify kom til landet. Så faktisk, så den ene koncert og det samarbejde, som blev sat i gang med Hi-Fi-klubben, og som også gav mig en pondus, fordi at der var nogen, der havde stillet sig sammen med mig ved siden af mig, bag mig, og sagde god for mig og sagde, det her det er en ny artist, det kan godt være, at I ikke kender ham, men I skulle til at få noget energi for ham. Det var helt vanvittigt vigtigt for mig, en historie, som jeg kan fortælle meget troværdigt sammen med Hi-Fi-klubben resten af mit liv. Og det startede altså i den her by, og nu har jeg så været her, og jeg vil sige, at der er sket rigtig meget de sidste 5 år, men lige præcis det her med at sætte sig ned, dengang var vi også bare 3-4 stykker, og spille akustisk og fortælle nogle historier, og så sidder foran et publikum, som og sidder og drikker lidt øl. Det gjorde de også dengang. Der var en enkelt chef, der var en lille smule fuldere end alle de andre. Og det var ham, der var nemmest at få op at danse. Men konceptet har ikke ændret sig. Og så er min strategi at lade det tage måske et par år endnu, hvor jeg spiller de her 150-200 koncerter om året. Sørger for at komme tæt på rigtig mange mennesker. Og når der så på et eller andet tidspunkt forhåbentlig kommer et eller andet i radioen eller på tv, som giver mig en kommerciel gennembrud, så er der rigtig mange, der har haft den her oplevelse, som er alt andet end kommerciel, som bare handler om musik og en god aften sammen med venner og bekendte. Og ja, den har haft mig. Så tusind tak for i aften, og I får lige en sang mere. Og det er en sang, som jo så er på dansk, og som er en sang, som jeg har for evigt knyttet op på sidste sommer, og en situation, hvor jeg var det mest privilegerede menneske i Danmark i 3 minutter. Jeg fik lov til at træde ind på en plæne fyldt med 4600 efterskoleelever og 12.000 mennesker på tilskuerpladserne. Og så lavede vi noget, der mindede om et halftime-show i Super Bowl-finalen. Det var rigtig sindssygt. De sendte 2600 balloner til himlen med LED-lamper i, op mod sådan en fuldstændig lys, klar himmel. Kl. 11 om aftenen, og så lige mens de stiger op, så er det som om, at hele mørket kommer, og vi skal gå for nettet og se det øjeblik. Det var til landstævnet i sommer, og den her sang, der blev skrevet hen over foråret sammen med eleverne. Det vil sige, jeg skrev den, men jeg blev skubbet rundt, og jeg havde skrevet måske de første
25 vers til den her sang, før den rigtig faldt på plads på en efterskole i Nordsjælland, hvor der kom en pige hen og spurgte, hvad den skulle hedde. Jeg var helt sikker, at jeg havde et par titler. Og så sagde hun, at den skal helt sikkert hedde Vejen hjem. Fordi det hun frygtede allermest, det var at sætte sig ind i en bil på bagsædet med hendes forældre på forsædet og vide, på den anden ende af den her køretur, der var ikke nogen, der forstod det. Der var ikke nogen, der havde begreb om, hvad det var, man havde oplevet på den her efterskole. Og det var rigtig rørende at få lov til at skrive en sang så tæt på dem, som den skulle handle om. At jeg så aldrig er gået på efterskole, og på ingen måde har skrevet den her sang ud fra den type erfaringer. Det må I ikke fortælle dem. Den her sang, den endte med at hedde Vejen hjem, og kom her. Hør hvor stille alting bliver, og selvom alle vil have mere, er festen nu forbi, og vi skal hjem. Der er tårer på din kind, de vil langsomt tørre ind, og smilet finde vej til dig igen. Og der er ingen ord, der kan forklare dig, og hvor du nu skal hen. Der er bare dig og dine drømme nu, men først farvel. Det der fylder allermest er tanker om vi ikke skal ses og være lige så tætte som nu. Men vi mødes jo igen, og jeg vil altid være din ven, og når du kalder, er jeg der for dig. Men der er ingen her, der kan forklare dig, og hvor du nu skal hen. Der er bare dig og dine drømme nu, men først farvel. Så tag min hånd og mærk mit hjerte slå. Det bliver hos dig, selvom natten den bliver blå, og lyset der bryder frem. Men du må selv gå vejen hjem. Ville ønske jeg kunne få tiden til at gå i stå og mærke dette øjeblik igen. Og igen, og igen, og igen, ja. Så tag min hånd og mærk mit hjerte slå. Det bliver hos dig, selvom natten den bliver blå, og lyset der bryder frem. Men du må selv gå vejen hjem. Så tag min hånd og mærk mit hjerte slå. Det bliver hos dig, selvom natten den bliver blå, og lyset der bryder frem. Men du må selv